er skrevet af Sten Stensen Blicher i Thorning Præstegård og udgivet første gang i 1824. En landsbydegns dagbog. Føvlum, den 1. januar 1708. Gud skænker os alle et glædeligt nytår og bevarer vor gode herr Søren. Han slukkede lyset i aften, så mor siger, han lever ikke til næste nytår. Men det har vel endda betydet. Det var ellers en fornøjelig aften. Da herr Søren tog sin hue af efter måltidet og sagde, som han plejer, Agamus gratias, pegede han på mig i stedet for Jens. Det var første gang, jeg læste vor latinske bordbøn. I dag et år læste Jens, mens jeg gjorde store øjne, for der forstod jeg ikke et ord. Og nu kan jeg det halve af Cornelius. Det bæres mig for, at jeg skal blive præst i Føvlum. Hvor vil mine forældre glæde sig, om de lever den dag? Og så præstens Jens kunne blive biskop i Viborg, som hans far siger. Nu, hvem kan vide det? Gud råder for alting. Hans vilje ske. Amen. In nomine Jesu. Føvlum den 3. september 1708. I går har jeg ved Guds nåde fyldt mit 15. år. Nu kan Jens ikke gøre mig stort i latinen. Hjemme er jeg, flittigere end han. Jeg læser, mens han løber i marken med Per Skytte. På den måde bliver han vel ikke bisp. Den stakkels herr Søren, han ser det nok. Tårerne står ham i øjnene, når han samtidig siger til ham, Mefili, Mefili, otium est pulvina diaboli. Til nytår begynder vi på græsk. Herr Søren har givet mig et græsk testamente. Er det ikke nogen underlige krav til, at det er som slibesten endnu for dine øjne, sagde han venligt til mig og kneb mig i øret, som han altid gør, når han er fornøjet. Men hilde mænd, hvor vil han se, når han hører, at jeg allerede kan læse rask indenad? Føvlum, de Sankt Martini. Og det bliver fejl med Jens. Herr Søren var så vred på ham, at han talte dansk til ham hele dagen. Til mig talte han latin. Jeg hørte engang, at han sagde som for sig selv, Velem hung esse filium meum. Det var mig, han mente. Hvor Jens også hakkede jammerligt i sin Cicero. Jeg ved godt, hvor jeg det kom fra i forgårs, da hans far var til bryllup i Vinge. Var han med Per Skytte over i Lindrum skov. Og, Gud bevare os. En vild basse rev hans bukser i stykker. Han løj for sin mor og sagde, at den tjæle tyr havde gjort det. Men hun gav ham en dygtig kindhest. Herbjert. Føvlum. Kalendis, januar 1709. Brudholder. Herr Søren er død. Væg med i miserum. Da vi havde sat os til bords juleaften, lagde han skeen fra sig og så ret længe vemodigt på Jens. Frigisti cormeum, sagde han sukkende og gik ind i sovekammeret. Han rejser aldrig mere. Jeg har besøgt ham hver dag siden, og han har givet mig mange gode formaninger og lærdomme. Men nu ser jeg ham aldrig mere. I torsdag så jeg ham sidste gang. Aldrig skal jeg glemme, hvad han sagde, da han havde holdt ret en bevægelig tale til mig. Gud, giv min søn et retskaffent hjerte. Han foldede sine magre hænder og lagde sig tilbage på puden. Pater, in manus tuas comitu spiritum meum. Det var hans sidste ord. Da jeg så, at madammen tog forklæde op til øjnene, løb jeg ud ret ilde til mode. Uden for døren stod Jens og græd. Sera stat pønas turbi ponitentia.
tænkte jeg. Men han faldt om min hals og hulkede. Gud forlade ham hans vildskab. Den har bedrøvet mig mest. Folum, Pridii Iduum, Januarii 1709. I går gik min far til Viborg, at han kunne få middagsmad til mig, når jeg skal i skolen. Hvor jeg længes efter den tid. Jeg læser vel hele dagen, men det er så stakket nu, og mor siger, at det ej slår til at læse ved lys. Jeg kan ikke komme til rette med det brev til Tuticanus. Nej, der var det anderledes, mens den gode herr Søren levede. Ehøv, mortuus est. Det er en forskrækkelig vinter. Himmel og jord står i et. Der ligger en snedrive lige ud ved møndingen af vor lade. Sidste nat skød Jens to har i vor kålhave. Han har snart glemt sin stakkels far. Men for Per Skytte det at vide, så ser det galt ud.